gå ikke glip af Eureka på Disney Junior. Men nu er det tid til endnu et magisk øjeblik. En sværm af flyvende væsner har invaderet værkstedet og skaber kaos. Vi får brug for masser af kreativitet for at opfinde og bygge noget, der kan skræmme dem væk, før de skaber mere ravage. Vi har fået deres opmærksomhed. Fortsæt! Det virker! Hvorfor smutter de ikke? Fordi de kan lige vinde! Eureka? Er du ked af det? Ja, lidt. Det er bare... Jeg lovede min far, at jeg ville få en lille tæro ud af butikken, og i stedet gjorde jeg det her. Beklager, Eureka, men hey, der er stadig tid. Din far er ikke kommet ind. Hvem er klar til... Hæ? Hvad i alverden er der sket her? Undskyld, far. Jeg forsøgte at få tæroen ud. Det gjorde jeg virkelig. Først brugte jeg lyd, men det fik bare flere til at komme. Og så prøvede jeg at stinke dem ud, men lugten gjorde dem bare glade og sultne. Og så prøvede jeg at blæse dem ud, men det elskede de også. De elsker bare alting. Åh, skatter. Jeg ved, hvor meget du troede på mig, og jeg er så ked af det. Lad mig lige få det på det rene. Du havde et problem, som du forsøgte at løse på en masse forskellige måder. Ja. Flere forskellige forsøg, hele tiden imens jeg var væk? Ja. Det er vidunderligt! Far, jeg tror ikke, du hørte mig. Jeg fejlede. Du mener, du fejlede, og så prøvede igen. Og derefter fejlede igen, og så prøvede igen. Ja, det gjorde jeg vel. Det beviser bare, at du er en stor opfinder. Jeg forstår ikke helt, hvad du mener. Eureka, der er én ting, jeg ved med sikkerhed. Hvis man vil lykkes at få succes, må man lave det, hvad der skal til. Man må prøve af til man er mør, for at man kan vide, hvad man ikke skal gøre. Så når man fejler, er det svært, men det er den næste måde at få det lært. Den største fiasko, den kan blive et kæmpe hit. Så hold fast i din tro, det løser sig klar til sidst. Ja, man må forfejle, for man kan sejre. Forfejle, for man kan sejre. Ja, man må forfejle, for man kan sejre. Hvis du skal opfinde stort og småt, så skal det være skidt, for det bliver godt. Store tænkere, de ved, at nogle idéer bare går i gild. Når du optænker, så bare bliv ved. Man vil altid fejle, før man får succes. Selv når noget går helt galt, prøv igen, for det er helt normalt. Og nogle gange, når ting så fejl, så er man ofte helt på rette vej. Selv når lugten er helt galt, kan det ændre hele sagen. Det største fiasko, den kan blive et kæmpe hit. Så hold fast i din tro, det løser sig klart til sidst. Ja, man må forfejle, før man kan sejre. Forfejle, før man kan sejre. Ja, man må forfejle, før man kan sejre. Ja, man må forfejle, før man kan sejre. Forfejle, før man kan sejre. Ja, man må forfejle, før man kan sejre. Ved du hvad? Jeg har faktisk lært meget om teroer i dag, nu hvor jeg tænker over det. Jeg har lært, at alle de ting, jeg troede ville få dem til at smutte, faktisk fik dem til at ville blive endnu mere. Vent, jeg har det! Skal vi smutte? Hvis de kan lide det her på grund af lydene, lugtene, smagen og vinden, så kunne vi jo lave alt det et andet sted. Og så kunne de være der. Det lyder som en plan. Store opfindere ved, at smarte løsninger ikke altid virker første gang. Men at hemmeligheden bag en vellykket plan er aldrig at give op. Jeg tror godt, de kan lide det. Det var den sidste. Du gjorde det, Eureka. Det var vores største fiasko nogensinde. Yep, vi fejlede og sejrede. Abonner for at finde flere videoer og se Disney Junior for dine yndlingsserier.